Du filmer? Ja. Godt. Hvad kalder vi det her? Det hedder Mimens Brønd. Ja. Yeah. Vi har Mimens Brønd. Og det er en skidegod energidrik. Og den er naturlig. Kildevand. Når man drikker hele det her lort her, eller i hvert fald bare halvdelen af det, så bliver man skidegod til at takle det der lort derovre. Det der, det var elendigt. Nu skal du se, hvordan en rigtig mand gør det. Det er sikkert halvdelen, så. Og så tager man det sted. Hey.